vil Mr. Larsen der vende tilbage til den her normalt liv, hvor Ben igen kunne få råd til at købe sig en stor fed Mercedes Cabriolet. Åh, det er røv, altså. Og i en alder af 75, der så mand på sin allerførste Danmark-turné nogensinde, og med sig har han på det tidspunkt måde Vi glemte altså noget.